Motionsprojekt af Sara, Zenia, Cecilia og Mathilde. I vores opgave vil vi komme ind på danskernes motionsvaner, kondition, type 1 og type 2 energifibre, energiproduktion og til sidst om EPO. Danskernes motionsvaner. Gennem masser af år har menneskets krop og aktivitet udviklet sig. Mennesket var engang et aktivt dyr, der dagligt brugte sin krop aktivt i form af f.eks. jagt og markarbejde. Men som årene gik og industrialiseringen kom til, har mennesket fået tildelt sig alverdens hjælpemidler. Det senmoderne samfund fører til, at menneskets fysiske aktivitet i hverdagen er reduceret. Vores krop, som er bygget og udviklet til et aktivt liv, kommer i ubalance. Den bliver ikke længere udnyttet, som den burde. Dette medfører, at vores krop bliver svag, og at chancen for livsfarlige sygdomme stiger. Men dette er ikke nyheder. Det har været en kendsgerning i lang tid, men alligevel vælger mange at ignorere det. I dag lever flere og flere mennesker en livsstil, som er usund og til tider livstruende. I Danmark har vi en befolkning, der generelt er gode til at holde sig aktive. Den danske befolkning topper listen over de mest fysisk aktive i Europa. Samtidig er vi det eneste land, hvor kvinder dyrker mere motion end mænd. En bred del af befolkningen har fået øjnene op for, at motion ikke bare er sjovt, men også vigtigt for vores helbred og sundhed. Danskerne er gode til at tage cyklen til skole, arbejde osv. Derudover er det også enormt populært som ung at gå til en form for sport i sin fritid. Vi spækker vores hverdag med motion i alle former, og om aftenen sørger danskerne for, at der er sund mad på middagsbordet. I Danmark har vi altså stor fokus på befolkningens motionsvaner. Det har vi for eksempel igennem skolesystemet, hvor vi sørger for, at eleverne bevæger sig i hverdagen. Men hvor kommer denne sundhedsentusiasme fra? Måske har vi bare anset nødvendigheden i et sundt liv. Alle hverdagens skræmmekampagner har endelig virket. Samtidig har vi fundet ud af, at det giver glæde og energi at røre sig. Andre mener, det også kan have noget at gøre med de skønhedsidealer, der opstår i vores samfund. Vi er bange for at blive syge, tykke og utiltrækkende. Vi bliver nærmest set ned på, hvis vi ligner nogen, der ikke går op i vores krop. Desuden ses der større sundhedstræk i Norden, fordi hele sundhedsbølgen med kost, motion og økologi ikke er nået ned til Sydeuropa. Sydpå lever man langt mere traditionelt end i Nordeuropa. De nægter eksempelvis at spise bønner og tofu. De vil ikke ændre på deres vaner. I Nordeuropa er vi mere åbne over for nye impulser, fordi vores kultur er langt slappere end i Sydeuropa. Vi synes, det lyder sjovt og spændende, når vi bliver repræsenteret for nye kost- og motionsformer. Trods det positive billede af danskernes motionsvaner, skal vi samtidig have fokus på, at der stadig er en stor gruppe danskere, som ikke er kommet med på sundhedsbølgen. Vi skal passe på med ikke at klappe for meget i hænderne over, at vi topper listen over flest fysisk aktive. Kondition. For at være i god form skal man have stimuleret kroppen og dens organer gennem motion og andet fysisk aktivitet. Hvis dette opretholdes, får kroppen en bedre iltoptagelse. God kondi beskytter dig mod helbredsskadelige sygdomme forårsaget af dårlig fysisk form. Konsekvenserne af ikke at motionere er øget risiko for hjerte-karsygdomme, sukkersyge, muskel- og skeletsygdomme, dårligt humør og trivsel. De kondital definerer, hvor effektivt din krop optager ilt og udnytter denne til energiproduktionen. Ønsker man en bedre kondition, indebærer det, at der sker en forandring i henholdsvis lunger, hjerte, blodkar og muskler. Konditionstræning er træning, hvor kredsløbet påvirkes. Træningsformer såsom svømning øger konditionen og styrker musklerne. Når muskelstyrken omkring lungerne tiltager, får du mulighed for at indånde og optage mere ilt i lungerne end førhen. Ved intens fysisk aktivitet øges pulsen betydeligt, og derved trænes hjertemusklen større. Der er nu mulighed for at pumpe mere blod rundt i kroppen, og antallet af røde blodlegemer stiger, og kroppens mulighed for at transportere mere ilt ud til musklerne forstørres. Musklernes evne til at optage mere ilt sker ved, at der opstår flere kapillærer og mitokondrier, der leverer ilten til musklerne, og de vil derfor blive bedre til at arbejde. Type 1 og type 2 muskelfibre. Der er meget stor forskel på vores muskler hver især. Nogle mennesker er født med muskler, som er vant til at arbejde længere tid, mens andre er født med muskler, der er bedst til at udføre eksplosivt arbejde. Disse muskler kaldes type 1 og type 2 muskelfibre. Type 1 er de langsomme, og type 2 er de hurtige. Hos de fleste mennesker er de to typer lige fordelt, altså 50% af hver. Dette kan du variere fra person til person, da vores gener bestemmer. Type 1 muskelfiber kan arbejde over længere tid og er mere udholdende. Årsagen til dette er, at de er omgivet af flere kapillærer end type 2 muskelfibre. De har et højt indhold af myoglobin og mitokondrier og har derfor en mere effektiv aerob energiproduktion.
Dermed gør disse fibre mennesket i stand til udholdenhed. Type 2 muskelfibre er en del større end type 1. De er stærkere og kan derved udvikle en større kraft. De har et større indhold af ATP og kreatinfosfat. Dette stof er rigt på energi. Hvis dette stof bliver spaltet, kan det også hurtigt bruges til genopbygning af ATP. Type 2's anaerob energiproduktion er altså meget højt og effektivt. Alt i alt kan disse fibre skaffe masser af energi og bruge det til maksimal belastning. Til gengæld bliver de hurtigt trætte. Adenosintrifosfat er et molekyle, der leverer energien til stort set alle energikrævende processer i levende organismer. ATP omfatter muskelsammentrækning, opbygning af kulhydrater, proteiner, samt cellers bevægelse og formforandring. Alle kroppens celler behøver ilt til deres energiproduktion, som sker via den proces, som hedder respiration. Respirationsprocessen foregår i cellernes mitokondrier og gør cellerne i stand til at producere en kemisk energi i form af ATP. I processen er glukose brændstoffet. Det kommer fra kulhydrater i vores mad, og når det blandes sammen med ilt, omdannes glukose til kuldioxid og vand. Produktionen af ATP via respiration kaldes også for aerob energiproduktion, som betyder med ilt. Aerob kommer af det græske ord aer, luft, og bios, som betyder liv. Aerob energiproduktion bruges ved lav og mellemhøj intensitet, f.eks. maratonløb og cykling. Kroppen kan også kortvarigt producere ATP uden ilt. Det kaldes anaerob energiproduktion. Anaerob kommer af det græske ord an, ikke, og aer, som betyder luft. Anaerob energiproduktion bruges ved eksplosiv bevægelse og høj intensitetsarbejde, f.eks. 100 meter løb. EPO er et hormon, som naturligt produceres i nyrerne for at stimulere knoglemarven til produktion af røde blodlegemer, der er nødvendige, når der skal transporteres ilt til musklerne. Misbrug af EPO er meget udbredt inden for udholdenhedssport. Ved at tage EPO øges mængden af røde blodlegemer og dermed iltoptagelsen med op til 10%. En sportsudøver på EPO kan derfor yde en større præstation uden at blive træt i forhold til en udøver, der ikke bruger EPO. En bivirkning ved misbrug af EPO er, at blodet bliver tykkere, og man derfor har øget risiko for at få blodpropper.